andre, som jo ser sådan her ud. Og det er den her form, vi bruger. Sofie, kan du fortælle mig, hvad KM står for? Slutkapitalen. Det er rigtigt. Og hvad er det nu K0 står for? Ja, Kristine. Startkapitalen. Det er rigtigt. Og hvad er det R og L står for, Pia? Ja, Sofie. R står for renten. Ja, og hvad står N for? Kristine. Antal terminer. Det er rigtigt. Godt, piger. Rigtig godt. Ja, og nu vil jeg jo gerne prøve at se, om vi kan få isoleret K0. Altså startkapital. Er der en, der kan komme her og hjælpe mig? Ja, Kristine. Kom her. Yay. Okay. Jeg starter med at dividere med alt det her på begge sider. Og så får vi kun 0 til at stå lige. Så kommer den til at stå sådan her. Renten plus R opløftet i R. Det er rigtigt. Kristine, hvorfor er det, du vælger at dividere her? Det er fordi, der står gange, og det vil vi gerne have væk. Så bliver vi nødt til at dividere det, for at det går op med hinanden. Og så bliver det også divideret herover. Vi skal altid gøre det samme på begge sider af lighedstegnet. Rigtig flot. Ja, og så vil jeg også gerne vide, hvordan vi får isoleret R. Her i. Sofie, vil du gå over og hjælpe mig her? Ja. Ja, værsgo. For at isolere R, skal jeg starte med at isolere denne her. Det gør vi ved at dividere med K på begge sider af lighedstegnet. Det er jo K0, skal du lige huske på, Sofie. Nå. Fordi det står over startkapitalen. Ja. Ja. K ind på K0. Rigtig godt. N plus R i endelig. Det er rigtigt. Og så for at fjerne n'et, så siger jeg n beregnet til kn over k0. Det er lige 1 plus r. Og så vækker jeg fjerne 1-tallet, og det gør jeg bare med minus med 1 på begge sider, fordi den er positiv herovre. Så kommer formen til at se sådan her ud. Minus 1 minus r. Det er rigtigt, Sofie. Det er rigtig flot. Det er lige sådan, det skal være. Mange tak. Nu mangler vi at prøve at isolere L. Og det der viser jeg en formel for nu. Ser I, vi skal lige have hævet K0 herovre på den anden side, så vi har det her til at stå lige. Så vi skriver Kn over K0 er lige med 1 plus R over med N ophævet. Men for at vi vil gerne have N ned. Så for at vi får N ned, skal vi bruge nedfaldsreglen. Det vil sige, at vi skal til at indføre nogle logaritmer. Og det gør vi således. Fordi vi kender jo den her lille formel, jeg tager stå oppe i højre hjørne, som hedder her. Så vi indsætter så det er bare dem, vi kender her i den der lille formel. Det vil faktisk sige, at vi kan få N til at stå her nu. Skolebesked. Så er det nu, at der er morgensamling over i hallen. Det bliver rart. Kommer der med? Hej hej, vi ses. I får lige formlen med stakesen. Fordi når vi har gjort det, når vi har indført vores logaritmer, så kan vi nemlig nemt hive enden ned, og så er det bare meget nemmere at håndtere. Så videre igen. 0. Lige med. Og så er det, vi hiver enden herned og ganger den med det resterende. Og så er det jo, at vi så kan hive det her over og dividere med den her. Det vil sige, at den lige pludselig hedder N lige med K N og så har vi fundet N. Ja, og I har også læst om en fremskrivningsfaktor, så det var sjovt, hvis der var en af jer lige gad komme over og fortælle mig om det. Ja, Sofie.
Fortæl noget om den fremstillingsfaktor. Altså, De ligger lige ovenpå. Undskyld. Der ligger han. Ja, lige der. Sådan. sådan. Altså, fremstillingsfaktor. Kan man finde en form, der hedder slutkapital over startkapital. Altså det samme som KN over KU. Så har man simpelthen forholdet imellem de to, og så kan man gange startkapitalet med det forhold for at finde slutkapital. Det er rigtig fint. Mange tak. Tak for det. Jeg håber, I alle sammen forstod. Ja. Og nu har vi fundet dem her, så mangler vi lidt om de der lån og renter, synes jeg. Og derfor har jeg fået en, der hedder Sandra, til at filme en lille film til os, hvor hun fortæller os noget om annuitetslån, som vi skal se her lige om lidt. Jeg vil så starte med at definere et annuitetslån, og det er et lån, som afbetales med lige store ydelser hver termin. I starten der er størstedelen af beløbet renteomkostninger, men med tiden så vil større og større beløb blive afbetalt på gælden. Og et annuitetslån, det er det, man låner. Det er det mest brugte lån i banker og kreditforeninger. Og vi har de her to formler, som vi bruger, når vi regner på annuitetslån. Og Y, det er lige med ydelsen per termin, og G hernede, det er så det beløb, vi låner. Og R, det er selvfølgelig renten, og N, det er antal terminer. Så hvis vi skal tage et eksempel, så har vi her, vi bruger den her formel, og så har vi sagt, at 5.000 kroner, det er det beløb, vi låner. Og så vil vi så regne Y ud. Så tager vi til renten og sætter ind, og så får vi så, at det er 1.319 kroner.